Hej YouTube, det er mig Anders fra Anders' Gaming Univers. I dag der vil jeg lave endnu en video ind fra Hypixel, og vi er igennem den her kæde, og det er stadig beta. Jeg ved ikke hvor lang tid siden det er, at der er kommet en ny ting, og jeg ved heller ikke om der er nogle specielle ting herovre. Nej, det er der ikke. Okay, vi tager den her Throw Out. Det er et nyt spil, og jeg har prøvet det 2 gange nu. Første gang, hvor jeg ikke optog, og så anden gang, hvor jeg optog, men så havde jeg kommet til at lave, eller så var der sket en fejl. I hvert fald. Det går ud på, det er, at du får en pind, og så skal du slå de andre ud af banen. Hver gang du slår på en, så får de et større procenttal. Og det procenttal gør så, at de flyver længere væk, når man slår på dem. Og grunden til, at der ikke har kommet nogen video ud lige her for tiden, det er fordi, at jeg har været på sådan en skoleudflugt med min klasse. Og vi var over på Bornholm, og det var skide fedt og mega hyggeligt og det hele. Men jeg havde ikke min computer med, fordi at vi skulle kun være der en uge, og vi skulle over og se Bornholm og alt det der. Så derfor er der ikke kommet nogen video ud. Og den video, som lige er kommet ud, den sådan en gammel en. Ja, det var en jeg optog før før jeg rejste over til Bornholm. Og nu venter vi lige på, at der er nogen, der joiner. Og så finder vi lige en, der er bedre. En anden, hvor der måske er nogle mennesker, der gider at join. Men YouTube, vi venter lige indtil der er nogen, der overgår at join, ja? 2 sekunder. Sådan der YouTube, så er jeg tilbage. I kan se, nu er der ved at være ret mange inde. Det tog sådan cirka 20 minutter. Og det synes jeg faktisk var ret lang tid. Men, ja. Det er jo også kun VIP's, der kan komme herind, og MVP's og MVP plus og alt det der. Halløjsa. Yep, man, så fik jeg den der en power-up. Så! Booyah! Booyah, booyah, boom, boom. Shit! Jo, lort! Det var jo ikke meningen, at jeg skulle dø! Pissed, der var en, der fik den der power-up der. Der er sådan en power-up herinde, som spawner en gang imellem. Shit! Han fik den! Lort! Nå. Den er faktisk ret overpowered, den der power-up, kan jeg godt fortælle jer. Sådan der. Mega punch! No, lort. Så videre der har vi fået nakket 2. Det var ikke så mange. Nå, det skal nok gå. Så, vi skal nok gøre det bedre. Vi kan godt klare det. Det ved vi. Jeg ved, vi kan det. Hvordan fanden har ham her fået armor?
Shit! Og den kan jeg se, hvor mange løser jeg har. Wow! Shit, man. Nå, vi har fået nakket 3! Det synes jeg selv er ret godt. Jeg synes, det er ret svært, det her spil. Jeg er faktisk heller ikke så vild med det, men alligevel så er det jo lidt... Så er det faktisk sjovt nok. Oh my god! Hvordan fuck kan han stå så stille, når han er helt op på 200%? Han har fandme anti-knockback, ham der. Det er helt vildt. Så meget anti-knockback, ham der han har. Han stod bare helt stille. Og han havde 200% et slag, han skulle have været fløjen helt over på den anden side. Pis! Jeg vil gerne have det der power up. Vi har fået nakket 4. Jamen, han har så meget anti-knockback, ham der. Hold kæft, han har anti-knockback. Han har så meget anti-knockback. Det er helt vildt. Helt sindssygt så meget anti-knockback, ham der han har. Nej, hvor han klam. Fuck, hvor er det ulækkert, at han har så meget anti-knockback. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, det synes jeg altså seriøst. Det er ikke særlig sjovt. Nå. Ja, jeg tror godt, vi kan nå sådan en... sådan noget... hvad nu det hedder? Vi kan vist godt nå sådan en endersplee for os. Jeg har stadig lidt tid tilbage, hvor jeg kan optage. Det er fordi, at det er ikke så... Jeg mener, det kun er et kvarter, man max kan optage gangen. Her, lige til at starte med. Så tag den der endersplee. Ja, okay. YouTube, jeg vender tilbage, så snart vi er kommet i gang. Hej YouTube, så er jeg tilbage, og I kan se, nu er der 13 inde. Når der er 12 inde, hver gang der er 12 inde på sådan et spil her, så vil den starte efter et halvt minut. Og nu starter den så. Her, der det er så det her enderspleef her, og der er du en enderman. Sjovt nok, det er enderspleef, ja. Skal vi lige se, om vi kan komme derop. Say hey to you. Sådan der. Så. Ja, undskyld, jeg er lidt stille. Her der, det er ligesom det der spleef, bare at du kan teleportere, og så har du sådan nogle enderbreak. Halløjse et eller andet. Oh shit, oh shit. Snap, snap, snap. Don't shoot me down, don't shoot me down, don't not shoot me down. Nej! Lort! Nå. Say hey to YouTube. Nå, ja. Det er ved at blive det. For denne gang YouTube, eller hvad man nu skal kalde jer. Det kunne være fedt nok, hvis I skrev et eller andet nede i kommentaren med, hvad jeg skulle sige i stedet for YouTube, fordi jeg synes, det lyder lidt dumt. Men, og nej, jeg gider ikke have, jeg gider ikke have, hvis det er sådan noget, som mange andre, de også hedder. Fordi det er ikke sjovt, så synes jeg. Men, det må I bestemme, det må I sige, hvad I synes. Og så er det helt op til jer, hvad I synes. Altså, det skal jeg ikke bestemme. Big shot. Nå, så vil jeg bare sige mine. Eller
Ses! YouTube!